Definition af globalisering. Globalisering er en stigende kulturel og økonomisk udveksling mellem alle verdensdele. Der er nogle roller, som spiller ind i globaliseringen. En af dem er teknologi. I takt med, at vi opfinder ny teknologi, stiger globaliseringen. Vi får nemmere ved at producere nye produkter, og vi kan sælge produkterne til hele verden, da det nu er nemt med skib, fly og diverse transportmuligheder. Verden er blevet et lille sted, set med handelsøjen, da et produkt kan gå jorden rundt på kort tid. Samtidig kan betalingen ske over nettet. Den økonomiske del er også en af årsagerne til globaliseringen. Pengene har nemt ved at komme i mange forskellige hænder, og det gælder også globalt. Samtidig har verdens ledere en stor del af skylden i globaliseringen. De fjerner handelshindringer og støtter ny teknologi. Når handelshindringer bliver fjernet, gør det nemmere for virksomheder at sælge og købe på tværs af lande. Kulturelt sker der også en enorm globalisering. Folk har bevægelsesfrihed og kan bosætte sig næsten hvor de vil. Det mixer kulturen sammen i mange lande, og de store byer ligner hinanden mere og mere. Globaliseringen kan også se de forskellige spisesteder, hvor man har de forskellige spisesteder til rådighed i de fleste byer. Det kan skyldes, at indvandrere har lavet en restaurant med præg af deres egen kultur, og det er med til at øge globaliseringen. Opgave 1. Redegør for fødevaresituationens udvikling for befolkningen i de tre stadier, før landbrugsrevolutionen. Homo sapiens har altid brugt omgivelserne i en vis forstand. De har lavet beklædning, der beskytter huden mod vejret. De har bygget huler og steder, som de kan sove. De har tilberedt mad, som jagt osv., og så er de samlet. Jægerne flyttede ofte for at følge dyrene, da de var nødsaget til at flytte med, eftersom vejrforholdene, som oftest kunne være en belastning. Alt føde var i begyndelsen ubearbejdet natur, det vil sige, at naturen var ren. De første homo sapiens fiskede, jagede og samlede for at overleve. For omkring 10.000 år siden startede jægerkulturen med at lave det tidligste bondesamfund. Føden blev skaffet ved ærebrug og husdyrhold. I starten var der dog kun et supplement til jagt, fiskeri og indsamling af diverse råvarer. Efter landbrugsrevolutionen. Denne overgang, hvor menneskerne bosatte sig, blev ofte kaldt landbrugsrevolutionen. Den industrielle revolution skete gradvist. Det skete i et langsomt tempo, og samfundene blev mere og mere landbrugsorienterede. Jægerne kontra bundeliv gav en form for bofasthed. De var ikke længere nødsat til at flytte ofte, eftersom der var en stigende produktion af fødemidler til dem selv. Kulturplaner og husdyr knyttede sig til den udvikling, da det var her til, da det var her, det blev en realitet for bønderne. Bønderne opfangede viden om husdyrene osv., og deres erfaring gav senere mulighed for en bevidst udvælgelse og forædling af deres råvarer. Bundesamfundene var selvforsynende både økonomisk og med mad. Men hungersnød var en evig trussel, hvis høsten slog fejl eller der kom krig. Bønderne arbejdede for at producere det nødvendige for at overleve, så de bekymrede sig ikke om, hvem der herskede i landet, eftersom at herskerne, de ikke spilte en stor rolle i forhold til landbrug. Efter industrielle gennembrud tiltrådte, da det teknologiske ændrede betingelserne for at drive landbrug. De seneste 200 års samfundsforandringer har forårsaget en situation, hvor hovedparten af al mad består af en industrielt videre forarbejde fødevarer. Industrisamfundet og deres politiske dominans har flere steder ødelagt det alsidige landbrug, som før i tiden dækkede det lokales behov for mad. Mange landmænd flyttede samtidig til byerne, fordi der var arbejde, og storbyerne blev langsomt lavet, og folk kom fra landet. Redegør for teorier og verdens fødevaremængder. Den ene forklaring bygger på, at de samlede mængder af mad i verden er nok til at ernære 6 milliarder mennesker, det vil sige, at hvis alle fødevarer blev fordelt jævnt over jorden, vil alle mennesker kunne få et dagligt kalorieindtag på 2500 kalorier. En del af eksperterne lægger hovedvægten på ændringer af de økonomiske betingelser for den internationale handel med mad. En anden del af eksperterne lægger vægt på det potentielle og bioteknologien, f.eks. gensplejsning. Begge grupper hævder at deres løsninger kan brødføde 7-8 milliarder mennesker. Den nyliberale optimister støtter landenes egne landbrugs- og handelspolitik, så de på den måde kan være selvforsynende. Liberalisterne beskytter og støtter derfor de hjemlige producenter. Opgave 2. Kampen om jorden.
Opgave 2. Kampen om jorden. Krig om fødevarer og kamp om millioner af hektar til fremtidig dyrkelse af afgrøder. 60% af verdens landbrugsjord er inden for Afrikas grænser. I Mali lever 95% af befolkningen af landbrug, men alligevel forsøger Malis regering at tiltrække investorer. Dette resulterer i, at tusindvis af civile familier mister den jord, som de har dyrket igennem generationer. Bønderne mister deres jord og bliver tvunget til at forlade områder. Alt dette sker ufrivilligt, og derved står bønderne som magtesløse tilskuere, hvilket strider mod alle menneskerettigheder. 10% af Afrikas jord er politisk og lovmæssigt styret af Europa, mens 90% er styret af Afrika selv. Dog står det uklart, om det er afrikanernes regeringer, som skal regere over jorden, eller om det faktisk er borgerne, skråstreg bønderne, som har dyrket den her jord igennem flere århundreder. Bønderne mener selv, at man ikke kan få bygget et stabilt land, hvis størstedelen af befolkningen bliver ignoreret. Bønderne mener, at Vesten forsøger på at underlægge Afrika som under en samfundsmodel, som ikke passer til Afrika, men som passer til Vesten. Problemstilling nummer 1. Diskuterer, hvorfor Afrika passer og så ikke passer ind i en vestlig samfundsmodel. Problemstilling 2. Analyserer, hvorfor det er et problem, at regeringens bønder og bøndernes intentioner strider mod hinanden. Til problemstilling 1. Afrika er et kontinent i udvikling, men der er stadig lang vej til den vestlige levestandard. Mange i Afrika lever stadig som man gjorde i Afrika for omkring 200 år siden. Sammenlignet med Vesten er Afrika et kontinent med andre værdier og en anden kultur. Penge har ikke den samme værdi, som den har i Vesten. Derimod bliver mad prioriteret højere. Bønderne mener selv, at penge er noget Vesten opfandt for at kunne købe deres jord. Det vil sige, at den vestlige samfundsmodel aldrig vil blive aktuel i Afrika, så længe størstedelen af befolkningen bliver ignoreret. Denne tilsidesættelse af bønderne kan på sigt føre til en reel borgerkrig. Dog kan Afrika nærme sig en vestlig samfundsmodel ved, at investorer som MIMA fra USA investerer i landets udvikling og bygger nye fabrikker, hvor der derved skabes flere arbejdspladser til både kvinder og mænd. MIMA køber f.eks. 70 hektar jord og tilbyder så de bønder, han købte jorden af, at de kan arbejde for ham og benytte vestlige maskiner fra den vestlige verden. Problemstilling 2. Det er et kæmpe problem for Afrika, eller i dette tilfælde Mali, at der er så mange stridigheder mellem regeringen og bønderne. Disse stridigheder fører til en ekstrem vrede og utilfredshed hos bøndernes side, da de føler sig overset og ignoreret. På sigt kan dette selvfølgelig føre til en borgerkrig. Kildekritik på filmen Kampen om jorden. Instruktør Hugo Berkeley og Oscar Levat. Ud fra dybere analyse af disse to instruktører, så kan man konkludere, at de to instruktører er vidende og dedikerede inden for faget. Filmen Kampen om jorden vandt i 2012 Peabody Awards, som er en meget anerkendt pris. De to instruktører har stor erfaring inden for feltet og laver mange andre dokumentarer. Dog kan det have en betydning, at instruktørerne kommer fra Storbritannien, hvilket skyldes, at deres dokumentar kan have et mere positivt syn på den vestlige tankegang, end f.eks. hvis instruktørerne var fra Afrika. Det vil sige, at dokumentaren kan blive en smule farvet. Det positive ved filmens kilder er, at man får både bøndernes regering og den vestlige verdens syn på projektet. Men man kan sige, at dokumentaren belyser emnet fra alle sider. Derved får man selv mulighed for at vælge, hvilken side man vil være på. Opgave 3. Kampen om jorden og mad til milliarder. Diskuterer, hvordan man kan producere fødevarer nok til en voksende befolkning og samtidig skabe en bæredygtig global udvikling på landbrugsområdet til gavn for alle. Den bioteknologiske udvikling vil i nær fremtid kunne producere mad nok til 7-8 milliarder mennesker. Udviklingen baserer de på den samlede mængde af mad i verden. PT er stor nok til at brødføde 6 milliarder mennesker, hvis fødevarerne blev jævnt fordelt over kloden. Men på grund af den ulige fordeling sulter ca. 1 milliard mennesker på jorden, mens Vesten har overflodet mad. Men blev det lige delt, kunne alle mennesker i verden indtage 2500 kalorier hver dag. Eksperterne mener, at den sammensætning af de ændringer, man bør lave for de økonomiske betingelser for den internationale handel med mad og den bioteknologiske udvikling på længere sigt kunne skabe mad nok til 7-8 milliarder mennesker. Gennem WTO skal nye bindende aftaler om frihandel med fødevarer sikre større samlet vækst i produktionen. Støtteordningens bortfald betyder konkurrence på mere lige vilkår. Sådan en intensivering af konkurrencen vil gøre, at alle forbrugerne vil kunne vælge mellem flere og bedre fødevarer.